Og en flue, jeg aldrig kunne finde igen. Det spillede en stor rolle for mig, da jeg gik gymnasiet, så ville jeg jo gerne, altså jeg godt lide, faktisk godt lide at skrive freestyle. Og der var en jeg brugte. Altså sådan, i modsætning til Grundtvig nu Falmerskoven, Trint om land, eller hvad den er, den hedder. Så sagde der en flue, der hedder, det drøber lidt fra guldnede blade, men hvad rager det mig, jeg er dværg. Det er altså noget, jeg har brugt rigtig, rigtig meget på, rigtig meget ud af. Der er en periode, der lavede jeg nogle malerier, mange, mange meter, hvor man havde sådan et malerisk univers herinde bagved. Det er inde, hvor Brockman står. Og foran det malerisk univers, der lærer så den her meget stramme struktur, som er stakit. Derinde, der er det uorden. Altså det organiske og alt det, man ikke kan få hold på. Og så lægger man et stakit ned over det som en ganske klar struktur, sådan et grid. Og samtidig med, at det jo ikke bare et koldt grid, det er et stakit, som også fortæller en historie. Men han kan noget med raderinger. Der er stum der, men raderinger, der bliver til mønstre, det er helt fantastisk, hvad han kan der. Ikke? Nu tager jeg sådan en skjorte på, der kan man se, det er så nærmest et raffineret stompi, det sker der, og der er en prik der, og sådan noget. Men jeg er mest vild med det, når han laver træer. Denne her, for eksempel. Det er som rent kunstværk, som er tegning. Fuldstændig fantastisk. Ja, men det var de der skove og træer. De er så vanvittige, vi har to tegnet. Og så sådan en utrolig stemning, der opstår i dem. Dompé kan man egentlig kun forstå, hvis man tænker på, hvordan han levede. I hvert fald i den periode der, hvor de fleste tænker på Dompé. Ikke hans unge år. En mand, der ligesom lavede sit eget rum. Tilsyneladende har han siddet hjemme og tegnet de der enorme mængder ting, han har lavet. Det er helt kolossal arbejdsindsats. Og jeg tror jo, han har siddet med sin pibe og tegnet alle de her ting. Og så har han gået en tur med hunden, Rock. Og det var jo også det, jeg meget gerne ville have gjort nu. Men jeg er ikke nogen hund. Men så må jeg gå med min indre hund. Det der med, at det er en af de der refugier for langsomhed i tænkningen. Og det har jeg sandelig brug for. Og det med kunstner, det er, kommer der noget ud af det, som man kan se på, og har glæde ud af at se på, så er det jo ligegyldigt, om man kalder det kunst. Han laver bedre. Altså, så kunne jeg snarere med større retfærdighed spørge mig, om Storm er filosof, og det vil jeg svige af til. Lommefilosofi. Men lommefilosofi er jo den rigtige filosofi. Det ligger i sproget. Jeg har sgu ikke mine briller på. Det ligger her. Så kan jeg se her. Den er jo finotegningen. Nu skal jeg prøve at læse det, hvad der står. Den passer man kværdigvis til i dag. Når jeg tænker tilbage på de mange år, er det med inderlig glæde over, at de er overstået. Det er ligesom det her.